Børnechecken, den bliver lavet om, hvis I kommer til magten igen. Hvordan så med loftet for fradrag over fagforeningskontingentet, det der er på 3.000 kroner? Vil I rulle det tilbage igen også? Jeg kan ikke på stående fod huske, hvad vi lige præcis siger til den. Men det kan jeg ikke huske i hovedet. Fordi jeg har sådan set forberedt mig i dag mest på, at vi skulle være klar til at diskutere dagpenge, og selvfølgelig også de andre ting. Og det er selvfølgelig også dagens store emne. Det er også dagens store emne, men min pointe er, hvorfor er det så svært for SF og oppositionen at garantere, at man vil skrue dagpengeperioden op til 4 år igen, samtidig med, at der er altså andre ting, som vi kan sige, det er helt sikkert, det vil vi gerne lave om på. Nu nævner du for eksempel børnechecken. Men det er fordi, vi har forholdt os meget eksplicit til de her dele af debatten. Men modsat må man sige, at på den ene side er det vigtigt at give fuldstændig sikre svar om, at sådan bliver det. På den anden side, og det kan jeg godt forstå, er lidt svært i forhold til de sidste 10 år i dansk politik, når man lægger op til, at man skal diskutere med folk, at man vil lade sig påvirke argumenter, når man mødes med nogen, så er det jo svært modsat at sige præcis, hvordan udkommet af den debat så bliver. Og det er jo derfor, vi både, når vi diskuterer, hvordan vi sikrer et moderne dagpengesystem, men også andre spørgsmål, er så optaget af at forhandle med de folk, der er tættest på.